hun er det. Hvilken britisk skønhed spiller guvernøren stadig i Pirates det... of the Caribbean? Nej! Jeg skal nok give dig de punkter tilbage. What the fuck? Du er nice, man. The game. The game. Hey venner, det er så mig, Søren Michael, og det der, det er fucking... Ja, okay, men vi er så i gang nu, og det her, det er så en video på Michael Eriksens channel, og vi skal spille... BASS! Quiz TV til PlayStation 3, en sjældenhed faktisk, fordi er I klar over, hvor meget jeg har kæmpet for at finde det her spil? Du kan ikke finde den i danske butikker, kun hvis den er brugt, eller hvis du går ind på en budsel køb over i xboxlive.dk. Ret ironisk, ikke? Jo, det er det. Min mobil er forsvundet. Kasser løber så rent ned. Den er under bordet, din spage. Nej, den er under. Og hvis nogen ikke har mærke til det, altså jeg besøger Lasse med hatten her, og han har en pizza, og ja, hvis man overhovedet kan se det her. Er jeg pizza eller hvad? Lasse med hatten og The Super Emily. Min kæreste. Emily. Ikke min kæreste, jeg er forever alone her. Jeg er kun min nye sæler her. Au! Velkommen til Boss. Skal ikke gøre det? Og det er fordi, jeg... Og så er det, at vi skal bare se, fordi vi sad og spillede det her spil noget før, og vi opdagede bare, hvor fucking idioter vi er til det her spil. Det er faktisk sjovt, fordi jeg er den, som er op under mest. Okay, but let's take this first. Ja, så prøver vi ikke. Ja, hvad sagde jeg? Ja, okay, okay. What? Yep. Så skal vi vende en figur. Ja, jeg er ved Dark Side. Ja, okay. Ah, min sonovandsglas! Kan du ikke lide min sonovandsglas, Emily? Den er over på skrivebord. Du er jo sød, super Emily. Du skal vælge noget tøj. Jeg ved, at jeg skal lige vælge tøj. Oh my god, oh my god. Jeg kan godt lide logikken i det her spil, at du skal vælge noget tøj. Det er ikke nøgen! Det er jo. Lige meget, hvor meget vi vil gerne have det, så må man ikke være nøgen på YouTube. Nej. Så er du charmerende, Michael. Vi ser altså yfra heteroseksuel. Skal jeg bruge en frivillig til at vælge emne? Nej! Eller... Nej! Nej, jeg har ikke prøvet nu! Ej! Natur! Nej, computerspil. Nej! Vi starter med computerspil! Vi skal altid starte med computerspil! Altid starte med computerspil. Oh yeah! Spørgsmålet klar. Spørgsmålet er klar. Bare tryk på de farvede knapper for at svare, når vi nu skal spille pointbygger. Vi skal bygge point. Men vi har da ikke gamet noget Tomb Raider, så... Arman sang Barsat som The Bouncer. Hva? Hvilken bar? Hvilken bar arbejder Sian Barsat som The Bouncer? Jeg ser Future. Fate. I skal sgu da ikke sige, hvad det er, hvad I stemmer. Oh yeah! Oh yeah! Ah, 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 ah. Hvad er Jades beskæftigelse bliver der? Hun er fucking rapporten. Ja, ja. Nu har jeg aldrig. Man boobs activate! Man boobs powers filmsucceser. Blockbusters. Nu er stavefejl, der står Blockbuster, din idiot. Det er der putter Danny i Tess' lomme for at gøre op med Tony Benedict i Ocean's 11. Penis. Det er en penis. Et blowjob. Det er et blowjob. Ex-CIA-agenten Jason Bourne. Penis. Hvad China? Hvad JJ? Det var også da, jeg ville trykke på. Du var ikke hurtig nok, 80 og tøs. Mod kedsomhed. Hvorfor har du fandt en så dum karakter? Nej, du tror... Dør. Altså, hvis du holder en bombe i hånden, hvorfor er det så, at du nikker med en skalle? Ej, se! Se! Det var fordi, jeg nikkede med en skalle! Man skal jo ikke nikke bombe med en skalle, jo, så er det klart. Lad os sende den ned til Michael. Præcis. Hvorfor har jeg lidt tyk? Åh, den der, og du bliver en filmstjerne. Du bliver en rigtig filmstjerne, hvis jeg kigger på dig. Ja, sådan der. Du har pornoansigt på det, så hurtigt til fingre, så. Vi synes, at min pige er 80 og 80, og 80 det er fint. Jeg tror, det er næsen. Hvilken videnskabsdisciplin studerer? Ja, skriv beskrivelsen om Lasse, han har en sex og næse, og så gå ind i hans nyeste video og sige, at han har et pornoansigt. Der er et spørgsmål. Skal vi se, om der er nogen, der retter med puljen? Oh ja! Yeah! Du må ikke
Hvad er emnet? Elektrolyse, det er noget med. Jeg kunne ikke læse en skid alligevel, men fuck, hvor jeg er god, mand. Knip. Åh ja. Så derfor kan jeg bare trykke på en af de her farveknapper, så nævner de noget. Stil. Ja, det er i hvert fald noget, du ikke har. Så skal der krisis. Svar hurtigt. Altså, jeg sidder bare her. Hvad? Det går ikke, at for mig skal. Smash! Hvor er det pinligt, du går til din egen kæreste. Det kunne jeg godt se. Hvilken parisisk bygning i industriel stil huser et bibliotek og et museum for moderne kunst? Ja! Lavkagetid, men for hvem? Fuck! Nej! Der var sænkelse på, mand! Jeg kunne sgu ikke gøre for det! Gik det for mig? Hvilket kæmpe var John F. Kennedys forhenværende hustru kendt? Hvad? Hvad? Husk nu, jeg er ramt. Ja! Ej... Der er forsinkelse, når du trykker, så jeg skal ramme rigtigt, mand. Dårligt. Jeg så ramme mine batterier dårligt. Hvilket tøjfirmas logo forestiller en mand og en kvinde, der sidder ryg mod ryg? Fuck. Nå ja! Må jeg kaste kagen? Ja! Nej! Ja, men det var det, jeg siger, jeg har en pizza. Der er ikke pizza i. Og nu kan I to pege og grine af den fødesko. Det er det. Nu får du noget vildt på din pizza. Nej, det kan jeg sige, så skulle jeg. Godt som white om, ja. Er føringen stadig din her. Fyld! Se, hvor det hedder samle op med din mund. Hvor du lov til at vælge kategori. Ah, bum. Hvad siger du? Hvem vil du stjæle fra? Jeg prøver bare at lave sådan en mandfløde med dig. Lad mig bare høre det din. Disse ligger ikke æg. Men ja, disse ligger ikke æg. Seriøst? Sagde du en ørn ikke lægger æg? Ja. Åh, ja, det er lige så. Og fællesskabsagtigt. En ørn lægger ikke æg, men en menneske lægger æg. Tegnfilm! Ja! Seerne vil have nogen tegnefilm. Så vil have nogen tegnefilm. Så vil kan du snakke vores tegnefilm til os? Okay, Yuki! Okay, og skal vi spille jer nogle tegnefilm? Og hvis det er ikke bedre, så fordi det her er nemlig en Yu-Gi-Oh! Du aktiverer mit trackcard af, Tim! Gør jeres indsatser! 500! Lige for en! Hvad er det spørgsmål? Tegnefilms bade kunne med? Damn! En tegnefilmserie optræder rumvæsenet og videnskabsmål. Åh, ja! Det ved jeg. Emily! Ja, hvad fucker! Det sagde han også i går. Sådan der. Han er vej til The Big Apple, men hvor kommer han fra? Fisk. Okay. Der hvor alle de andre kampagner kom fra. Du ser tåbelig ud. Det gør du altså. The American Dream, vi er så rejst med fra Rusland. Hvor tror du han kom fra? Jeg kunne ikke se. Han havde ikke en vodkaflaske med armen, så hvordan fuck skulle jeg vide det var? Nej. Den første der svarer rigtigt, der ryger op. Det var sådan. Fortæller om deres inderste følelser. Jo større de er, nå, så blev du ikke fælles for dem. Nu stiger minutprisen, så ser på farten. Det er dit helvede, det er dernede du er. Du er i et rum, hvor de kun siger. Det er bare et rum, hvor alle små børn på YouTube er samlet og sidder og laver Call of Duty og Minecraft videoer. 240p. Jeg vil da rigtig, jeg kan sgu bare ikke. Inden for Ultimate Frisbee. Ja, jeg gør det en skid. Ja!
Jeg tror, jeg faktisk på plus 3. Vinderen er manden i huset her. Oh yeah. Oh yeah. Look at me. I'm Shigo. Så er hun bare ikke der. Like, favorite og subscribe for den her video. Jeg er så meget kugt. Velkommen til Lykke Univers. Det er sagt, der er ikke så meget mere andet at sige. Så... Kom op.